Ej, den har en fin numse. Nå, den har det. Ja. Hvor er den fin. Nej, sur ged. Ej, du skal altså lige til den der ged, der står på stenen. Der var den ged. Hej ged. Se, kan I se, der er sådan en ged, der står på en sten? Den ged, det er min. Den hedder Pent. Og ja, I tror sikkert, at den skal hedde Bent, men den gør den ikke. Den hedder Pent. Hej Pent. Signe? Ja? Den der gedesten, eller stengeden, det er min, og den hedder Pent. Pent. Ja. Hej Pent. Hej så. Jeg har afleveret den her. Ja. Hej, kom tæt på. Jo. Jeg filmer en idiot.